Nå. Det regnede jo. Kom så. Jeg vil finde min jakke. Kan jeg komme? Kom så. Kom, Ronja. Kom så. Kom så. Jamen alle sammen med. Kom Simon. Ja. Hvad laver du, Bella? Prøv lige at kalde på Gaia, Frederikke. Ellers tror jeg ikke, der sker noget her. Hvorfor ligger du under min? Hvorfor ligger du under mig? Hvorfor gør du det? Kom så, kom her. Hej, Amalie. Så. Du siger, ej, Ronja. Kom så. Kom så. Ja, han kommer nu. Kan du ikke tage Ronja på armen? Nå, okay. Kom så. Kom så. Er de bare søde? De løber.